Så der er mange fingre i vejret. Det er dig først. Jeg hedder Christian Nissen, og jeg vil gerne prøve på en eller anden måde at bryde den der meget bestandte mur, eller lydtætte væg, der er mellem de to holdninger, både i forsamlinger og panelet. Og det første iagttagelse eller postulat, det er, hvis den nuværende Radio 24-koncept anses for at være unikt og nærmest umuligt at videreudvikle eller gentage for jysk adresse, så er det jo rent og skær idiotisk at byde kanalen ud. Så de, der mener, det vil være umuligt at lave noget, der er lige så godt i Jylland, de skulle jo egentlig argumentere for, at politikerne ved medieforliget permanent gjorde 24-7's koncession, eller alternativ vente kriteriet om, så man sagde, at det må ikke ligge længere væk end 150 km. Men så vil jeg godt prøve at hjælpe Per Skaarup og Mogens med at forklare, hvilken kulturpolitisk idé, der kan være med at lave det her provinskriterie. Fordi som provinsboer, eller oprindelige provinsboer, indvandrere til København, der må jeg sige, det er på mange måder et paradoks, som man ikke tænker så meget over på dagligt, hvor store kulturforskelle der er i vores lille, bitte land. Og for de af jer, der har arbejdet i Danmarks Radio, eller er meget flittige seere, så er vi formentlig også det historiske fænomen, som har eksisteret i ja, 40 år, at man, der har været en klar forskel på de ting, der var lavet i provinsafdelingen i Aarhus, og det, der er lavet i Gladsaxe. Det er der gjort meget nar af, mest fra Gladsaxe. Men der er en anden tone. Altså, det er ikke bare noget med, at man interviewer aarhusianske professorer i stedet for nogen, der kommer fra Rigshospitalet. Det er en anden måde. Det er en anden, det er et andet narrativ. Jeg kan høre på de redaktioner, der er flyttet fra København til Aalborg og Aarhus, altså på P1, det er en anden angrebsvinkel, der er en anden synsvinkel. Og den er jo ikke kun relevant for de lyttere, der bor i Aarhus eller Aalborg. Den er sørme lige så relevant for os, der bor på Østerbro i København. Og så vil jeg til sidst komme med det, et eksempel på disse kulturforskelle, som for mig virkelig var afgørende i min forståelse af problemet. Og det var den såkaldte Morsø-skandale TV-udsendelse. I kan sikkert huske, at en børnepasser blev filmet og fejlklippet, så det så ud som om, hun slog en lussing på en af børnene. Stor skandale, og det var en klar fejl, og det fik alvorlige konsekvenser for en række medarbejdere. Det, der for mig var en anden oplevelse, det var, at programmet havde en karakter af en etnograf. En etnograf fra socialklasse 1, der kom fra Gentofte og tog på besøg i en fjernliggende provins eller koloni på en ø, hvor de talte et andet sprog og opførte sig mærkeligt. Det prægede hele tiden. Det var også karakteristisk. Der kom så mange politianmeldelser mod det der blokerede slag, at politiet holdt op med at registrere dem. Alle indsigelserne kom fra Aarhus og København. Politiet fik ingen klager for dem, der boede i Nordjylland. Så derfor synes jeg, der er tale om forskellige kulturer, og jeg synes for så vidt, det er et legitimt argument, at man siger, at der skal laves noget derovre. Og så må jeg sige, det er jo ikke en dansk opfindelse. I stort set alle europæiske lande har man ved offentligt finansierede radiofonier stillet et lokationskrav. Vi kender det fra Sverige, fra Finland, fra Norge, fra England osv. Tak for den betragtning.